Velkommen til. Nå, nu kæft. Velkommen til en fjollig video, mig og min lillebror laver. Det er så min lillebror vil se i tvivl. Og det her, det er mig. Hej. Jeg er sådan også blevet klippet her. Ja, så hvordan er en pose karameller, altså? Nu er det sexy. Nu er det. Er det ved at nå? Og nu kæft, klam dyr. Lad os lige se på de her karameller. Nej, Og hvis du spørger, hvad det der er, det er sådan noget. Jeg er faktisk ikke, hvad det er meget væk, altså. Ej, lige nu. Seriøst. Hold nu kæft. Prøv at sige, det her, det er karameller. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det sådan noget, man kan spise. Så nu for eksempel, Arlin tager en karamel ind i munden. Nej, den var aldrig. Kom nu og se det på mig. Det er så en karamel, han nu tager ind i munden. Og så viser vi hvordan man spiser en karamel. Så en god karamel, han tager sådan en fucking grim en. Og lige en kæft. Nej, det du har en der. Så tager man den ind i munden. Og så bagefter begynder man at tykke og alt muligt på den. Det er altid sjovt. Det er altid sjovt. Hvis du ikke ved, hvordan man har karameller, så skal du bare gøre nødt til 9. klasserne. Putte dig i bælgen, og så putte de der lidt karameller og flødeskum på hovedet. Ja, det var sjovt. Det var rigtig sjovt. Det var fucking sjovt, du gør, mand. Det var 9. Okay, rolig nu. Hvem røg i bælgen? Skriv kommentar. Skriv, jeg røg i bælgen, ligesom mig. Jeg røg i bælgen 2 gange. Nu kæft. Hvad fuck er det et problem? Du kommer bare der og laver små. Ej, du kæft. Ej, vi må gerne til karamellen. Men der er kun én tilbage. Nu skal jeg vise jer, hvordan jeg spiser en karamel derhjemme. Nu skal jeg rigtig vise jer. Se, man tager sådan en... Fuck, den er mast, den her. Den er mast. Man kan kraftigt ikke se dig. Kan man ikke? Jeg kan sgu godt se mig selv. Hej. Se, nu op med at bevæge den så meget. Hvad er du? Kan mig? Nu spærrer du. Giv mig. Jeg holder her. Se. Lad nu være, jeg holder. Faggot, man. Ja, faggot er sådan så. Se. Ja, det er en... Jeg slår dig i ansigtet, jeg gør. Hold den nu. Det her, det er en karamel. Og nu... Fuck det så. Se. Og det var alt, som det ikke kunne lide karamel. Nå, så ses vi i næste episode af Fjollevideoen. Og det næste gang viser vi, hvordan vi spiser. Hvordan vi spiser en rødbrødsmad. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Jeg får den ikke glad af. Og rugbrødsmad. Bare lidt mad. Og så næste gang... Ja, det er rigtig godt. Nå, men næste gang viser vi hvordan vi spiser en mad. Så er det ikke interessant. Og hvis du vil abonnere på mig, så abonner. Eller hvad det hedder. Ikke sidde abonner. Nice, hvor sødt. Og lad være med at ånde mig i hovedet din. Nå, så ses vi. Ses. Pip, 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 pip.